Jeg hedder Severin Tobias Mortensen, og jeg er 33 år og uddannet forhistorisk arkeolog fra Københavns Universitet. Da jeg blev færdiguddannet som arkeolog, der drømte jeg også, ligesom altså mange andre faggrupper, om at finde mig et fast arbejde så hurtigt som muligt, et sted, hvor man kunne lide at være. Men den virkelighed, jeg mødte, det var bare en helt anden. Hovedparten af arkeologer, de er jo løstansatte, og det er så svært at lave levegrundlag på. Så hvis du har et kort projekt, og du har et arkeologisk museum, som ansætter nu, så er det måske en måned. Men hvor de større projekter, det kan jo selvfølgelig godt spændes over længere tid, måske et halvt eller helt år. Men så når det er færdigt, og hvis der ikke er mere, og der ikke kommer nye projekter, så er det slut. Fin lille musketkugle, stadig med støbetappen, bevaret. Det er meget sjovt at få, som nok er fra 1700-tallet. Den får også lige en koordinat, så vi kan finde den igen senere. Mine fremtidsudsigter som arkeolog, de er usikre. Og jeg må rykke mig hen, hvor der er job. Det er de vilkår, jeg lever under, som det er pt.